Fra du har lært at gå, skal du tænke på det næste skridt, du tager. Hold tungen lige i munden, og det penge på bunden, og vær glad for de ting, som du har. Og når du når det år, hvor du får flere hår, og det begynder at blive lidt skæg, så er det hjem klokken 9, og i seng klokken 10, og glo bliver inde i en væg. Så vil du se, at du kan finde melodi.